vi skal ind i en dungeon level 60, og så skal vi dræbe 12 drager eller sådan noget. Så får du en titel, hvor du hedder Molex Jenkins. Og Molex Jenkins, ja. Vil du have den? Molex. But I don't have AoE! Snakker du om? Okay, så sender jeg din og Mathildes ind i morgen. Go Mathilde. Det er min halvlille søster, hun hedder Mathilde. He was like, baboon. Min halv Liles Eister Heides Mathilde. Alex! Hvad? Ja, okay. Gonna be okay. Den her, den er så griner, der får du røv meget attack power. Krit. Krit, ja, krit. Hold kæft. Og se, så bliver man til en Night Elf. Det var jeg allerede i forvejen. I forvejen. Så jeg ser, Mark, du ser ret nice ud som Night Elf. Anyways, jeg ser nice ud som Night Elf. Mido. Og så mener jeg meget om Swifty, så er det pisse cool. Night Elf. Hvad skal Er Swifty Night Elf? Er vi klar? Hold kæft, man. Det er den her, der er i før. Nej, du skal ikke gå dem. Plejer de ikke at blive one-shottet? Nej, du skal faktisk tænke, det er noget nyt, jeg laver. Kæft. Go! Don't fuck me up, man. Jeg har ikke backstab, når du løber sådan. Backstab er også lortemagi. Det skader røve meget, har jeg Der credit. er Combat Rogue, det er fucking nasty. Så skal jeg lige... så skal jeg fandme have mig et par våben først. Ja, det skal du nok. Combat Rogue, det er dem, der laver mest DPS i fucking PvE. Det er klart, jeg synes, det her det gik bare bedre til leveling, fordi der var det meget sådan assassinate små mobs. Så der gik det her sci-fi. Det hvordan min hjelm ser ud på mig. Kan du lide min hjelm? Jeg ligner Deathwing. Dødvinge. Den næste jeg køber, den der min tanking hjelm, det er den her bare i rød. Tror du kunne tænke dem alle sammen? Vil du se, hvad der sker, hvis man løber ind i dem? Mads, ved du, hvad der sker, hvis man løber ind i dem? Man dør. Ved du, hvordan man dør? Det er laseret til død. Ja, men der kommer laser på os alle sammen, så bliver løftet op i luften, og så var... Det er jo bare... Okay. Det er sket.